sydjyske, men mødet efter mit realitetsmål til Ishøj, og det var et vigtigt mål for sydjyske, der kom med pause, og nu fik de så alligevel en dommer, der så gav, at de gjorde 3-1 lige på kanten af indgangen til overtiden, altså stadigvæk 3-1 til Randers her i 2 minutter og 34 sekunder, så overtiden var der fra dommer Henrik Krav, og AGF og FC Midtjylland går i omklædningsrummet med Storgårds 0-0. Og i Haderslev spiller vi her, altså stadigvæk på slutningen af første halvleg her. 3-1 står der til Randers mod Sønderjyske, sønderjyderne på bolden og forsøger at få sig et godt hold op til måske den sidste mulighed her i første halvleg. Michael Stryger op mod John Moskera, så kommer den tilbage til Kjell Ildsø og så ud til Johnny Thompson på lige på kanten af Anders Forsvild, og han forsøger sig, Johnny Thompson sparker over målet på. Nej, men jeg det kunne godt være, at du lige skal hjælpe mig. Ja. Bare Ja, jeg ved ikke, jeg tror, jeg kan selv få mig, men ja. Nej, det er godt, at du skal komme og lige hjælpe mig, for jeg tager en op som en af gangen. Ja, ja, ja. Sådan med knæet, ikke? Ja, og så skubber jeg her. Ja, så lige hjælpe den op, for jeg ikke laver et eller andet lort med min skulder, ikke? Ja. Og så må du lige gå bag igen, det tror jeg nok til. Høj. Maskinen her gang, og den går primært i forside af skulderen, men brystet er også involveret. Så har vi en forsidig skulder, og skulderen står grundlæggende af tre dele, kan man sige. Vi har forsidig skulder, så har vi ydersiden, og så bagsiden. Og for at få en ordentlig balance i kroppen og en god holdning for den sags skyld, så er det vigtigt at få dem alle sammen med. Det kan man gøre på forskellige måder, men typisk og en god måde, det er først at starte med noget pres, og så kan vi tage noget yderside. Det er den her bevægelse, med bagside, det er bevægelsen lidt anden, men bagud. Så det prøver vi. Der står jeg her og skal. Det er ikke den pæneste udførelse af en øvelse, men nu har jeg fået fat i en håndvæk, så der er ingen grund til at stoppe med det hele. Så en gang imellem snyde lidt, det er jo heller ikke noget galt, bare man ved, hvad man gør.
Ja, det var heller ikke særlig pænt, men til gengæld så var det ikke pisse tungt. Og som du måske har bemærket, så er det ikke sådan særlig konsistent, hvor mange gentagelser jeg tager. Fordi efter min opfattelse, så er det ikke så vigtigt. Det der vigtigste er, at du kommer ud på kanten hver gang. Så om det er 6, 10 eller 12, det er ikke så vigtigt. Kommer du ret meget over 12, så skal der simpelthen noget mere vægt på. Kan man ikke løfte 5-6 stykker, så er der for meget vægt på. Men derinde imellem, det er ikke vigtigt.